Velkommen indenfor her i Unibet Expert TV-studiet. Tottenham møder Sunderland i Premier League. Et tæt program for begge klubber. Og nu mødes jeg så på White Hart Lane. Sunderland kæmper med deres i bunden. Tottenham selvfølgelig i toppen. Hvem vinder den her? Jeg tror, Tottenham kommer til at vinde den. Men jeg vil sige en ting omkring Sunderland, også under Allardyce, det er, at de scorer altid, selvom de er blevet nedspillet på udebane. Senest mod City og mod Arsenal, mod Chelsea, mod Everton. De taber rimelig stort, men de scorer hver gang. Så jeg vil sige, en Tottenham-sejr. Samtidig med, at Sunderland scorer. Og jeg er glad for, at du sagde, at de taber stort, fordi jeg har nemlig kigget på, at jeg tror, at Tottenham vinder med mere end ét mål, så synes jeg, at det også bliver fornuftigt. Så jeg tror, vi får mange Tottenham-scoringer, hvis du også skal med hjem. Ja, men Tottenham, de vinder jo også for det meste. Hvis man kigger på de seneste 5 indbyrdes opgør, så har Spurs vundet de 4 af dem. Og 1-32 på den rene sejr, det er også et odds, der skal boostes en smule op. Det er muligt, det lader til, at Damien Doyle, han forlader Trabzonspor og bliver en sort kat i stedet for. Han kunne godt få debut her, hvis det så endelig skulle være. Så kunne han jo være manden, der scorede det der ene mål. Jeg går ikke ud på den samme som Mikkel. Men næsten da. Begge hold til at score. Det var den vurdering altså her for os, når Tottenham har besøgt Sunderland hjemme på White Hart Lane.